Thanks, Gelitno. Kære venner, kære kolleger, kære konfidanter, kære konkurrenter og kære, ja, hvad vi nu kalder hinanden. Og kære pårørende og kære Aarhus Universitet selvfølgelig. Vi gjorde det. Efter 6 måneders vanvidslæsning, som afslutningen på 6 års større og mindre udfordringer, sidder vi nu her klar til at påtage os identiteten læge. For det er vel en identitet og ikke en titel. Med underskrift i den store bog påtager vi os ansvaret om at trøste, lindre og helbrede efter bedste evne. Og sikken en rejse, det har været at komme hertil. Tænk, at for 6, 7 eller 8 år siden, sådan cirka, stod vi på den anden side af vejen som nye studmeder. Unge og usikre og intimiderede af vores nye titler, nye ansvar og nye fagområder. Og især af de hujende ældre studerende, der tog imod os. Nu er vi så her, som kantmeder, på den rigtige side af vejen, på den rigtige side af embedseksamenerne, og endelig på vej ud i det virkelige arbejds- og voksenliv. Vi er lidt ældre, men vi er på samme måde usikre og intimiderede af vores nye titler, nye ansvar og nye fagområder. Og i den grad er vores nok knap så hujende, men dog ældre kolleger. Studiet har budt os meget, både på godt og ondt. Det er en kendsgerning, at medicinstudiet ved Aarhus Universitet er hårdt. Da vi startede, blev vi af daværende studieleder budt velkomne til verdens bedste studie. Og så var det ellers i gang med anatomi, som vi blev præsenteret for som verdens sværeste eksamen. Og resten af historien kender vi jo alle. Nu har vi så gjort det, og med det mener jeg færdiggjort studiet. Jeg kan afsløre, at vi lige nu sidder på den anden side af 40 fag, 30 eksamener og lige præcis 134 cm bøger. Jeg har nemlig målt min bunke, og de går mig bogstaveligt talt til halsen. Og sådan har det sådan set også føltes, især inden for de sidste par måneder, hvor jeg tror, at jeg favner alles holdning, når jeg siger, at vi var ved at drukne i lægevidenskab, og især i manglende motivation. Men igennem kom vi, og nu er vi her. Hvad der har fået os igennem er individuelt. Vi er vanvittigt forskellige, men vi har faktisk aldrig været mere ens, end vi er i dag. Og vi bliver formentlig aldrig så ens igen. Vi havde ikke samme udgangspunkt, da vi hver især startede på studiet, og ej heller samme incitament for at starte, ligesom det gør sig gældende for fremtiden, hvor vi ikke har samme ønsker eller ambitioner, og det bliver spændende, hvad det byder på. 12. semester har på mange måder opsummeret hele medicinstudiet, både fagligt og socialt. Fagligt, fordi vi har været i berøring med nær ved alle fag, vi har stiftet bekendtskab med i løbet af de første 5,5 år. Socialt, og det er det, jeg beundrer jer allermest for, har 12. givet os fællesskabet tilbage. Vi er et hold, og vi er en enhed, og aldrig har jeg i min studietid oplevet så meget solidaritet. Vi har holdt af hinanden, vi har hjulpet hinanden, vi har hæppet på hinanden, vi har drukket kaffe med hinanden. Og helt essentielt, så har vi respekteret hinandens faglighed. Og netop sidstnævnte vil jeg slå et slag for, at vi bibeholder, nemlig respekten for hinandens faglighed. Lad os huske følelsen, fra vi alle var her, og da vi alle var ens, da vi aflagde lægeløftet, også når vi om 5, 10 eller 20 år er en blandet flok af mediciner, kirurger, psykiater og almen praktiserende. Lad os ikke som så mange ældre læger, vi har mødt, gå i fælden, hvor man mister respekten for de andre specialer. Lad os være en generation af læger, som respekterer hinandens faglighed, og lad os være en generation af læger, som respekterer andre faggruppers faglighed. Faktum er, at når vi kommer ud, skal vi rigtig nok arbejde i teams, men arbejdet som læge bliver selvstændigt hårdt og til tider ensomt. En klog mand har sagt, at mennesker er som snegle, og vi efterlader os altid spor. Ikke at de nødvendigvis skal være slimede, men ting bliver husket, både godt som ondt, så lad os huske at opføre os ordentligt. Det betaler sig virkelig i det lange løb. Nu skal vi som sagt ud i den virkelige verden, og hvad mon der sker derude. Der findes rigtig mange gode analogier over medicinstudiet og de medicinstuderende som folkefærd. Men min personlige favorit er Peter Pan-analogien, hvor medicinstudiet er som ønskeøen, de unge drenges ø, hvor man aldrig rigtig bliver voksen. I hvert fald ikke, før man kommer ud på den anden side. Og sådan er det jo med os. Ikke at vi ikke er voksne. I hvert fald delvis, fordi mange har familie og børn, og mange er omkring 30 år gamle, og mange er forgældet, og så kan man vist ikke blive mere voksen. Men vi har været skærmet fra virkeligheden i vores lille boble på medicin. Vi har ikke de erfaringer, som vores jævnaldrende har, som har været på arbejdsmarkedet i mange år. Og vores studieordning har i den grad holdt os i hånden igennem hele forløbet, så vi er ikke stærke individuelle problemknuser. Men vi bliver det, men ting tager tid.
Hvad der venter os er udfordringer. Vi skal være læger, vi skal behandle, men vi skal også være mennesker. Og det kan være, at det virker blåøjet, når jeg siger, at jeg mest af alt håber, at vi bare alle sammen bliver lykkelige. Hvad der skal til for at blive en lykkelig læge, det har jeg ikke en opskrift på. Vi bevæger os ind i en virkelighed, hvor man kan gå to veje, og der synes at være god plads til begge. Man kan vælge, om man vil arbejde for at leve, eller om man vil leve for at arbejde. Man kan ikke gøre begge dele, men begge løsninger har konsekvenser. Altså i virkeligheden er det jo om sådan, at hele den her begivenhed handler om en afsluttet uddannelse. For helt grundlæggende er i morgen den første dag i vores videreuddannelse. Den kliniske basisuddannelse bliver blot the stepping stone til specialisering og de endelige valg om, hvilken læge man gerne vil være. Det kan være, at man kommer ud fra universitetet med en infektionsmediciner i maven, man kommer ud fra KBU og gerne vil være radiolog. Hvem ved, intet er skrevet i sten. Der er sten sikkert også mange, som jeg selv og slet ikke ved, hvad de vil. Men bare rolig, det skal også nok gå. Som Otto Brandenburgs karakter så smukt siger i Gummitarzan, så er der altid noget, man er god til. Man skal bare lige finde ud af, hvad det er. Og det kommer vi til at finde ud af, hvis ikke i løbet af basis, så forhåbentlig i løbet af introduktionsstillinger og forhåbentlig inden for relativt kort tid. For 4-årsreglen er der, og den spørger rundt om hjørnet, og det gør den blandt mange andre politiske tiltag, som også vil få indflydelse på vores fremtidige virke. For alle har en holdning til læger. I en tid med besparelser, konflikter og en let forvirrende sundhedsminister, er det ikke til at sige, hvad der kommer til at ske. Vi er som læger en central del af det, vi definerer som velfærdsstaten, og derfor vil vi naturligvis være udsat for kritik. I stedet for at fokusere negativt på den kritik, vi møder, bør vi være stolte af det, vi bidrager med. Ja, vi skal betragte det som et privilegium, at vi hjælper til at få samfundets store maskine til at køre. Og det er ikke kun bidraget, der vil være et privilegium. I det hele taget kan man vist sige, at vi er nogle heldige kartofler. Vi har været på et fantastisk studie. Vi ser fantastisk godt ud. Prøv at kigge rundt. Og så kommer vi ud til jobs. Og med stigende arbejdsløshed blandt andre unge akademikere, må vi aldrig glemme at være taknemmelige for det sidstnævnte. Oveni er det et stort privilegium. Jeg håber, at I også ser det sådan, at vi ikke blot har fået lov til at føles i tykt og tyndt i vores studietid, men at vi også kommer til at følges i hele vores arbejdsliv. De unge danske poeter Nick og Jay har sagt, at livet er kompliceret som et puslespil. Og det er da rigtigt. Man ved bare ikke, om der er 2 eller 1.000 brikker, men det er da rigtigt, at det er komplekst. Jeg glæder mig meget til at se, hvad I driver det til, og hvad jeg selv driver til, og hvordan vi lægger vores brikker. Vi er seje, og vi læger, og jeg er sindssygt stolt af os alle sammen. Og det tror jeg ikke, jeg er alene om. Alle pårørende er enormt stolte, og jeg vil gerne på fællesskabets vegne sige tak for det hele, for tålmodighed og for, hvad I har måttet lægge øre til. Det er slut for universitetsdelen, men jeg kan ikke garantere, at der ikke kommer flere ting undervejs i det voksne liv også. Afslutningsvis vil jeg ønske alle held og lykke. Jeg håber, at sygeplejerskerne er søde og tolerante, og jeg håber, at patienterne er næsten raske alle sammen. Mange tak.